Medsystemet er måden, hvorpå vi samarbejder med hinanden i hverdagen. Med står for medindflydelse. Og det indebærer en gensidig pligt til at drøfte og informere omkring arbejdsmæssige, personalemæssige, samarbejdsmæssige og arbejdsmiljøforhold. Også kaldet APSA. Medsystemet har til formål at sikre, at der bliver lyttet til medarbejdernes synspunkter, og samtidig giver det lederne information, som de kan træffe beslutninger ud fra. Medlemmerne af medudvalgene har altså medindflydelse på de beslutninger, som der skal tages, når det omhandler APSA. Som medlem af et medudvalg repræsenterer man sit bagland og dit baglands holdning. Det gælder uanset om man er leder eller medarbejder. Som leder er dit bagland forvaltningen og myndigheden. Som medarbejder er dit bagland dine kollegaer. I medsystemet er der tre typer medudvalg. Hovedmedudvalget, også kaldet HMU. HMU's opgave er at drøfte og informere om overordnede og tværgående temaer, der har betydning for hele organisationen. Det er også HMU's opgave at fortolke lokalaftalen om medindflydelse og medbestemmelse. Desuden er der fælles medudvalget, også kaldet FMU. FMU varetager medindflydelse og medbestemmelse inden for et helt område, f.eks. senior og sundhed. Det er her konkrete mål og handlinger udarbejdes og personale politikker implementeres. Medlemmerne af både HMU og FMU udpeges af faglige organisationer, og medlemmerne skal være tillidsrepræsentant, såfremt der er nogen. Hvem som har ret til at udpege et medlem er forhandlet via hovedorganisationerne. Desuden sidder der i FMU arbejdsmiljørepræsentanter, også kaldet AMR. De er valgt af AMR-gruppen. AMR-repræsentanterne i FMU vælger sammen to AMR-repræsentanter til HMU. Det sidste medudvalg er det lokale medudvalg, også kaldet LMU. LMU har den nære og konkrete medindflydelse og medbestemmelse på arbejdsforholdene. LMU er fokuseret på at løse eventuelle problemer på arbejdsmiljøområdet og tage initiativ til at fremme trivsel. Medlemmerne af LMU er valgt af medarbejderne blandt hinanden. Næstformanden i et LMU vælges blandt de medarbejdere, som sidder i LMU. De steder, hvor arbejdspladsen består af færre medarbejdere, kan der afholdes et personalemøde med medstatus. Medsystemet indeholder altså en gensidig informationsforpligtelse, som betyder, at såvel ledere som medarbejderrepræsentanter har pligt til at informere hinanden, som vedrører arbejdsforholdene inden for APSA.